Leila her. Nu vil jeg guide dig igennem en meditation, som hedder ro i graviditeten. Men det kan godt være, at du kan bruge den også, selvom du ikke er gravid. Så lad det komme an på en prøve. Du kan altid følge med. Og hvis du er gravid, ja, så lyt med og opleve, sanse, fornemme, hvad meditationen kan give dig. Og du kan jo som altid lytte til den flere gange, samme dag, på hver dag, alt efter hvad du fornemmer, du har brug for. Meditation er at finde roen indeni. Og det til at starte med, så er det en god idé at finde enten et sted, hvor du kan sidde i fred og ro, eller ligge. Det kan være på din seng, det kan være, at du kan sidde op på din seng, det kan være, at du ligger ned på gulvet, sidder i en stol på en stol. Gør dig det behageligt, så meget det nu lader sig gøre. Det kan være, at du er lige starter din graviditet og måske har det okay. Det kan også være, at du har kvalme hele tiden. Altså, det er jo kun dig, der ved, hvordan du har det. Jeg vil prøve at guide dig ind i at finde ro, uanset hvordan du har det. Og så brug meditationen, så den giver dig allermest ro, eller balance, eller glæde indeni. Så lad dig inspirere. Så når du har sat dig, eller lagt dig godt til rette, så er det en god idé også at have et tæppe hen over dig. Uanset hvor varmt det er, er det altid rart med et tæppe, for ligesom at beskytte dig, ligesom at give dig et trygt rum at være i. Så når du er klar, så vil jeg anbefale, at du lukker øjnene. Og lige til at starte med, bare have opmærksomhed på din vejrtrækning. Meget gerne, så trækker du vejret ind igennem næsen, og hele vejen ned i maven, eller ned i bunden af lungerne, fordi det er jo ikke ned i maven, du trækker vejret. Det er ned i bunden af lungerne. Og det kan være, at du har svært ved det. Det kan man have, uanset om man er gravid eller man ikke er gravid. Men den her med, at det kan være, at du føler, at maven er lidt i vejen, babyen er lidt i vejen, uanset hvor stor babyen er, om det er en lille bitte baby, som lige er blevet lavet, eller det er en, der er ved at blive klar til at blive født her om lidt. Så kan det være en udfordring at trække vejret, fordi der sker mange andre ting inde i kroppen. Men prøv lige nu her bare at lukke øjnene og bare være nærværende med din vejrtrækning. Meget gerne træk vejret ind igennem næsen. Og hele vejen ned. Følge dine lunger. Mærke, at de måske udvider sig. Træk vejret dybt. Stille og roligt. Ligesom laver sådan en lang vejrtrækning. Trækker vejret ind. Og du mærker, at du er klar til at ånde ud igen, så gør du det. Og det kan være, at du mærker eller observerer, at vejrtrækningen faktisk forandrer sig. Det kan være, at du starter lige nu med, at hjertet lige pumper rundt i kroppen. Og vejrtrækningen er ustabil, og den er du er kortåndet og stakåndet. Det er helt okay. Lige nu prøver du bare på at finde ro til dig i din vejrtrækning, til dig i din baby, inde i maven. Og hvis der er flere inde i maven, det kunne være, der er tvillinger eller trillinger, firlinger. Uanset hvor mange babyer du har inde i maven, så handler det om, at du har brug for ro. Babyerne, de skal nok klare sig. Det handler om, at du bevarer din jordforbindelse, begge dine fødder, solidt plantet på jorden. Og det gør du ved at trække vejret hele tiden. Og jeg ved godt, at du trækker vejret, for ellers så vil du være død. Og det er du jo ikke. Du er fuld af liv, både til dig og til babyen. Så lige nu prøver du bare på at mærke din vejrtrækning.
gode, dybe vejrtrækninger, hvis det er muligt. Som sagt lige før, det kan være, at du mærker, at hjertet lige hopper lidt ekstra rundt, fordi du skal lige vende dig til lige at have lukket øjne og ligge, sidde og bare have opmærksomhed på din vejrtrækning. Du vender lige nu ganske enkelt blikket ind i dig selv. Trækker vejret dybt ind, ned igennem halsen, ned i lungerne. Og ilten, den giver du videre via blodet til dit barn eller børn. Så jo mere dybde du kan give din vejrtrækning, i virkeligheden jo mere afslappet kan du og din baby blive. Fordi det er vejrtrækningen, der hjælper på, at vi finder ro, balance, klarhed. Ro, balance, klarhed. Måske ligger du lige nu og tænker eller observerer inde bag dine øjenlåg. Det der med balance og klarhed. Hvad er det med babyen at gøre? Jo mere du er i ro, jo mere er babyen i ro. Så vejrtrækning er guld værd på alle tider af døgnet. Men lige nu handler det bare om, at du trækker vejret ind. Og jo dybere du kan få vejrtrækningen ned i dine lunger, gør det så godt du kan. Og prøv at mærke, måske hvordan det er lige nu. Og måske om et øjeblik. Variationen eller det, at vejrtrækningen faktisk forandrer sig. Det er fordi, at du hele tiden justerer dig. Så den med at finde den her blide vejrtrækning, som samtidig er dyb, giver dig ro. Det gør, at pulsen sænker sig, blodtrykket sænker sig. Du har i virkeligheden meget mere styr på at finde ro i din hverdag, i din graviditet. Og det kan godt være, at du lige nu pludselig bliver ked af det, eller irriteret, eller du mærker pludselig, at babyen sparker, eller er faldet i søvn. Jamen, anerkend det. Tilbage til vejrtrækningen. Hele tiden er det den, du har opmærksomhed på og fokus på. Det kan være, at du pludselig begynder at blive opmærksom på lydene omkring dig. Måske er der lyde inden for naboen, eller fugle, der synger udenfor. Det kan også være, at du pludselig bliver opmærksom på, at der sker noget i maven, altså i der, hvor babyen er. Det kan være, at det her lille væsen taler til dig. Det kan være, at du pludselig i den her stillhed, du har bragt dig selv i ved at trække vejret og vende blikket ind i dig selv, måske kan fornemme meget mere, hvordan det her lille væsen inde i dig har det. Og hvis der er flere, hvordan de har det. Det kan være, at du lige pludselig mærker, at du har lyst til at grine, eller græde, eller noget helt tredje. Det kunne sagtens være, at det faktisk var babyen, eller det her lille væsen, der sender informationer til dig. Og hvis du i din hverdag har alt for travlt med, at du lige skal gøre nogle ting og nå nogle ting, og ikke har tid til bare at sætte dig ned eller lægge dig ned og trække vejret, så overhører du simpelthen de små signaler, som babyen, det her lille væsen, det nye væsen, sender til dig. Så lige nu handler det bare om, at du forbinder dig med dig selv,
via vejrtrækning og samtidig, så forbinder du dig på magisk, unik vis også med det her lille væsen, du bærer rundt på. Han eller hun eller de vil elske dig for det. Og giv dig nu bare tid til din vejrtrækning. Mærk, at du trækker vejret ind igennem næsen. Og ånder ud igen, når det passer dig. Det kan være, at du pludselig oplever eller lige fornemmer, at der faktisk ikke er nogen tanker, eller alt er stille inde i dig. Du har glemt, hvis du har haft ondt i benet, ondt i lænden, bækkenet, problemer i hverdagen. Lige nu er det dig, din vejrtrækning, der er i fokus. Du er i gang med at genskabe din jordforbindelse, din grounding. Trækker vejret ind. Dybt ind igennem næsen. Og når ud igen, når du er parat til det. Bare giv dig tid. I dit helt eget tempo. Til at sanse, til at mærke, opleve, fornemme, hvad vejrtrækningen lige nu betyder for dig. Du får lidt tid i dit eget tempo. Jeg skal nok vende tilbage, men lige nu har du bare opmærksomhed på din vejrtrækning. Og hvis du har brug for at ændre position, hvis du har ligget ned, du har brug for at sidde op, eller du har siddet op og brug for at ligge ned, så gør du det. Trækker vejret ind. Skaber ro i hjertet. Vejrtrækningen. I det lille væsen, du bærer rundt på. Giv dig tid. Vær tålmodig. Trækker vejret ind.
trækker vejret ind. Og lige vender tilbage. Og bare har opmærksomhed på vejrtrækning. Og mærk bare et øjeblik, hvad det har givet dig at finde ro inde i dig selv. Har opmærksomhed på din vejrtrækning. Var der nogle sansninger fra det lille væsen inde i dig, babyen inde i dig? Eller faldt de bare helt til ro? Måske faldt de i søvn? Trækker vejret ind. Og igen har opmærksomhed på vejrtrækningen. Det kan være, at du observerer eller mærker lige nu, at det faktisk er nemmere at trække vejret. Ind igennem næsen. Og ud igennem næsen, når du er parat til det. Du behøver absolut ikke skynde dig. Giv dig tid til at være nærværende med vejrtrækningen, med dit indre liv. Du giver næring til dig selv, men også til det lille nye væsen, der ligger inde i dig. Giver den opmærksomhed ved bare at være. Giver dig selv lov til at trække vejret. Og bruge lidt tid på bare at være dig. Trækker vejret ind. Ånder ud, når du er parat til det. Trækker vejret ind. Ånder ud. Trækker vejret ind. Ånder ud, når du er parat til det. Og prøv bare inde bag dine lukkede øjne. At mærke, hvordan du har det. Hvordan I har det. Og send den energi ned til dit væg, til det her lille væsen, babyen. Gode energier. Trækker vejret ind. Og så er det ved at være tid til at vende tilbage til her nu. Det kan være, at du lige vil tage 3 dybe indåndinger. Bare lige for at markere, at nu er denne her meditation færdig. Så kan det være, at du lige har brug for at strække kroppen, bevæge hænder og fødder, og mærke, at du igen er ved at vågne op efter din meditation. Når du mærker, at du er klar, så kan du åbne øjnene og lige sunde dig lidt, der hvor du sidder eller ligger, lige at mærke. Du behøver ikke at gøre noget, nogle hurtige bevægelser, fordi det er ikke ligesom når man har sovet, ligesom når du har sovet. Har vi lige brug for at samle os. Du har brug for at samle dig. Og stille og roligt vende tilbage til her og nu. Og forhåbentlig mærke, at der er mere ro inde i dig. Og hvis du har brug for det, hvis du nu fører en dagbog, sådan under din graviditet, eller bare dagbog i det hele taget, så er det en god idé at skrive det ned, du har oplevet, det du har sanset, det du har fornemmet, så du kan huske det, eller ja, bare måske gå i dialog med dig selv. Det kunne være under denne her meditation, at der var kommet nogle små ord, eller sansninger fra babyen,
for det her lille væsen, som du lige har brug for at skrive ned. Ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi du lytter med. Og jeg ønsker dig det allerbedste med din graviditet, med at finde ro og med den nye tilværelse, du skal i gang med. Uanset om det er dit første barn, dit andet, tredje, fjerde, så har vi alle sammen brug for at finde ro til at klare hverdagen. Alt det, der nu bliver budt. Så alt det bedste, held og lykke, masser af kærlighed, masser af omsorg til dig, det nye væsen, de nye børn, familien, og tak fordi du lytter med. Ro, balance, klarhed. Måske ligger du lige nu og tænker eller observerer.